Hvor mange år er du? 5. Hvor skal du hen? I Vejle. Hvad siger I så, unger? Nu kan man rejse med tog uden far og mor, og man må lege og larme alt det, det skal være. DSB har lavet særlige afgange for børn, der rejser uden voksne. 2 såkaldte børneguider tager imod ungerne ved toget og afleverer dem igen ved rejsens mål. Men hvor gammel skal man være for at køre med DSB's børneguide? Der er ingen aldersgrænse for, hvornår et barn må køre med børneguiden. Du kan således sende helt spæde poder ud og se med DSB. Tast 1 for det svar. Det kunne jo også være, at dit barn skal være fyldt 4 år, før hun må køre alene med DSB. Tror du, det er rigtigt? Tryk på 2-tallet. Nej, et barn på 4 år er ikke sikker i trafikken, og sådan en størrelse har derfor ikke adgang hos børneguiderne. En 5-årig er derimod meget velkommen, og nu skal du finde 3-tallet. Jeg skal lige love for, at vi har fået renset ud. Der er kun 199 tilbage i vores konkurrence med et svar på læberne. De første ture i toget ud til mormor. Jeg glemmer det aldrig. Der var sådan en slags Marco Polo. Ud at se, udforske med DSB. Nu om dagen tager børneguider sig af de mindste rejsende, der ofte er skilsmissebørn. Vi var med en flok unger en fredag aften fra Jylland til Sjælland uden far og mor. Banegården i Aarhus summer af forventningsfulde barnestemmer. De spejder efter kupéen, hvor der er adgang forbudt for voksne. Børnene skal nemlig alene ud i verden, men først skal forældrene dog lige skrive under på, at de har afleveret deres børn til DSB. Men så kan der også fløjtes til afgang. Hvad hedder du? Ea. Hvor mange år er du? 8,5. Jeg hedder Trine. Hvor mange år er du? 6. Jeg bliver snart 7. Hvem skal du besøge? Min mor. Og min storbror. Jeg skal over til min mormor. Hvor bor hun henne? På Sjælland i København. Synes du, det er sjovt at rejse på tog? Ja. Hvorfor? Fordi at man er alene, og så er det spændende. Man får nogen at lege med nogle gange. Så kommer man til at kende nogle nye. De fleste børn er faste passagerer i DSB-toget. Hver anden eller tredje weekend putter de slik, cola og en Gameboy i rygsækken og finder deres faste vinduesplads. De kender hinanden og ved godt, hvem de vil spille kort med og låne spil af. Men det er trods alt sidst på dagen, og selv blandt venner kan turen godt blive langt. Og når toget ruller i mål, er det næsten ikke til at vente længere. Ingen børn får lov at forlade toget, før forældrene har skrevet under på, at de tager imod barnet. Men så skal besøget til gengæld også nydes, før næsen vendes hjem igen. Det er ikke kun DSB, der har plads til pendlerbørn, bamser og hvad ved jeg. De fleste fly- og busselskaber har også særlige afgange for børn, der rejser alene. Den eneste B-side ved de specielle børnearrangementer er ofte, at der er en mindre merpris at betale. Navne og diverse selskaber, adresser, telefonnummer og priser, så er det på Tekst-TV side 381 efter udsendelsen. Og lad os så få afsløret, hvor gammel man skal være for at komme med på vognen. Det rigtige svar er nummer 2. Børn skal være fyldt 4 år, før de må køre alene med DSB's børneguide.